Jeg står her midt i Manchester og ønsker at få en kommentar eller to fra David Batty omkring, hvordan det er at være ansat på en fabrik i tekstilindustrien. Hej David, jeg kommer fra Ekstra Bladet, og jeg ønsker lidt viden omkring tekstilindustrien sådan her i Manchester. Så hvordan er det at arbejde på fabrikindustrien her i det smukke Manchester? Jamen altså, for at være ærlig, så er det ikke særlig rart at arbejde her i fabriksindustrien, fordi der er stor arbejdsløshed, og har i forvejen hårdt at arbejde på grund af de ringe arbejdsvilkår. Nå, det lyder ikke særlig godt. Nu var arbejdsløsheden også høj. Hvordan er arbejdsvilkårene så hos jeres arbejdere? Vores arbejdsvilkår er ringe. Har lange arbejdsdage og dårligt arbejdsmiljø og meget hård disciplin. Manges arbejde i fabriksindustrien er blevet ødelagt på grund af maskinernes udbrud. Og vi har et reglement, og reglementet har hårde regler for arbejdsbetingelserne og på arbejdet, og de er meget strenge. Og alt er en bødekasse, og man betaler med løn, altså med ingen løn i en måned eller i et par dage. Ja, vi siger tak til David og tilbage til jer. Ja. Det var